Jeg fik en opringning en dag om fra sekretæren for Skanderborg Billedkunstrådet, om jeg kunne tænke mig, om det var muligt at lave en sådan en af de der glødende skulpturer, som jeg laver, herude ved Mossø, i anledning af en stor udgravning, der er foregået de sidste 3 år. Den har jeg aldrig hørt om, men altså, øjeblikket var jeg interesseret, fordi altså, udgravende og arkeologisk, det lød virkelig, altså det er jo spændende, hvad der ligger nede i jorden, og man ikke ved noget om. Jeg forsøgte at få afdækket, hvad alle de der ben og knogler, man havde fundet på stedet. Ingen våben, men knogler. Man havde en idé om, at det var en masse her, en stor her, der var blevet, slået. Og efterhånden man fundet ud af, at det var fra de ting, man havde udgravet det tidligere, at det var, at man havde ladt de der folk ligge og blive et af ulve, og så havde sammen og vilde dyr og så videre. Og så har man savet knoglerne sammen og offret dem i den her lille sø, der ligger lige heroppe på den anden side af vejen. Og det er jo en fantastisk historie. Det handlede om tiden og livet, så jeg havde lyst til at lave en ring, som sådan en, som man ligesom ikke kunne antaste. En ring, det handler om ligesom solen og livet, der hænger sammen. Og inde bagved den skulle der være jo noget, der gløde, som min skulptur går ud på. Det er glødende, det er ligesom i det øjeblik, det gløder, så ser man ting, som man ellers aldrig ser. Man ser jo kun det yderste normalt, men her ser man i det øjeblik, det gløder, og de få øjeblikke, det gløder, der ser man det inderste meget tydeligere end det yderste. Altså det yderste ser man sådan set ikke, man ser det inderste. Og det er jo fuldstændig anderledes end den måde, man ellers opfatter og oplever ting på. Vi ser jo det yderste af mennesker og natur. Jeg kiggede på jorden, og det var selvfølgelig mosejord, så det kan ikke bruges til noget. Længere ned er der ler, men det kan vi ikke få fat i. Men så begyndte jeg at kigge omkring, og faktisk lynhurtigt fandt jeg den der grusgrav, der ligger lige herovre 10 km fra. Kæmpestor grusgrav, men oven på gruset, der ligger der så 10 meter ler, eller 5-10 meter ler. Og det var meget forskellig kvalitet, men alligevel grusgraven er stor, så der var alligevel lidt ensartet ved det. Så. Jeg tog i hvert fald noget med hjem og prøvede det, og det viste ret hurtigt, at der var muligheder med det. Jeg har så tilføjet lidt ekstra ler fra et teglværk nede i Sønderjylland, men det er langt det meste af det. Er sådan et ler, der lige er kommet over fra en grusgrav. 10 ton, som jeg har vippet af. Så på den måde vi er helt tydeligt for det skrøbelige ind i det. at ler, det var, ja, det vil sige, at ler var jo så utrolig sandler. Altså normalt er det jo meget, bruger man ikke sådan noget ler til noget som helst. Fordi det er nærmest jord. Men med lidt i, altså leret jord, og så med en lille smule mere lersubstans fra et teglværk, så kunne det hænge sammen og fik en fin farve. Og så efter mange prøver, så var jeg nogenlunde sikker på, at det skulle være det. Men det var selvfølgelig som alle mulige andre i projektet usikkert, indtil jeg går i gang. Altså. Den stemning, der opbygges, er utrolig vigtighed, at den her, det er bare det, det går ud på. Altså, og alle ser frem til, hvordan pokker bliver det egentlig. Altså, bliver det nu sådan, som vi har gået og drømt om sammen. Det bliver sådan en fælles drøm, ligesom man sejler over Atlanten og gerne vil ind på et bestemt sted, og i hvert fald gerne nå den anden kyst først og fremmest. Og har også en idé om, hvordan det vil være der. Og det er sådan ligesom den stemning, der bliver, der griber det hele.